Er du træt af, at dit vand smager af pis? Så prøv Waterbox. Med Waterbox er dit vand 100% lækkert og er vildt miljøvenligt. Lige siden jeg har begyndt at drikke Waterbox i stedet for Fiji-vand, har mit liv ændret sig drastisk. Jeff Bezos har givet mig $5 millioner, som jeg har brugt på at købe en Ferrari. Jeg lever lyd af et klima, og det er alt sammen takket være Waterbox. Ej, er det Waterbox, jeg kan dufte? Ja, det er det. Vil du gifte dig med mig? Au, min ryg. Prøv Waterbox i dag. Du kan finde hos din nærmeste Steno Museum eller normal. Sideeffekter kan ikke lide dig. Det er ondt i hovedet, cancer, hos det blå op og alt sammen.